tage nogle billeder, eller det der Arthur, eller hvad det der er lige der at tage nogle billeder. Altså til fodbold gode kampe, men der er også en hel masse kultur. Jeg håber virkelig, at I kommer ned i døveklubben, i døveforeningen, hvor I kan snakke sammen og komme og se noget teater. Der er 4 døve, der fremfører noget, det er rigtig godt. Og så er der en... Jeg er rigtig, rigtig glad for at se så mange mennesker her i dag. Det er så stort. Organisationskomiteen har arbejdet i lang tid, og vi har rigtig meget at se til. Vi har virkelig knoklet. Det kan løftet med en fik svanefjer, så jeg blev berømt til. Og som præsident, så har jeg en hel masse gode følelser. Jeg har en masse ting at sige til fodboldspillerne og dem, der står for holdene, til publikum og dommerne. Og hjertelig velkommen til 7. europæiske Europamesterskab. Kan vi få hejst flaget? Sina? Mads? Os andre, der er til, at vi bare kan at den løber vi nemt ud i, når det er, at vi får de Ha ha ha.